Hej, mit navn er Lars fra Foss Europe. Jeg vil gerne invitere jer indenfor og fortælle lidt om vores produkter. Her vil jeg vise, hvordan man koder vores trådløse linksystem. Man starter med at sætte batterier i alarmerne. Efterfølgende vælger man en masteralarm. Der holder man kodeknappen inde, til lysstrålen begynder at lyse. Det vil den gøre i 30 sekunder. Inden for de 30 sekunder tager man de øvrige alarmer, holder kodeknappen inde i 2 sekunder, slipper den igen, og alarmen vil blinke som kvittering for, at den er kodet til master. Når man har kodet alarmerne, er det ligegyldigt hvilken alarm, der vil gå i gang, så vil hele systemet alarmere. Det er vigtigt, at man tester alarmanlægget, når man har monteret det. Det gør man ved at trykke på den store testknap på fronten af alarmen. Holde testknappen inde, indtil hele systemet er sat i gang.